Nå, Michel, nu skal vi til at smage på de forskellige retter. Ja, de forskellige. Vi starter med ligesom sådan en snack her. Kan du fortælle om... Lige om... Fordi... Business. Jeg beklager mig. Nå, så skal vi høre, hvad det er noget fantastisk mad, du har præsteret her. Jamen, jeg har lavet sådan noget næsten typisk fransk, som man kalder også danske tartelette. Mm-hmm. Og det på fransk, det er volovin, som jeg har lavet en parmesan-creme i. Og så her, du har nogle oliven fra Provence. Og for eksempel, jeg tror, den der er faktisk en oliven fra Arles. Det ligger i Provence, det er fint. Og den der også, de grønne. Og der er sten i. Ja. Det er vigtigt, der skal være sten i. Det giver noget smag. Det har jeg lært. Sten giver smag. Ja. Okay. Prøv at smage den der. Den er også dejlig. Det er... Man skulle måske kun lune en lille smule. Mm. Ikke? Pas på, at ikke creme smelter for mig. Ja. Men så lune en lille smule temperatur. Den har lige den her blanding af noget crunch og så lidt syrlighed. Det er virkelig godt.